Det vi skal kigge lidt på i dag, det er hvordan vi tilgår filer med MATLAB. Fil in out. Vi har allerede lejet en lille smule. Vi har også været inde på nogle af kommandoerne til at direkte læse fra kommandolinjen. Retable, det var den her, der bare åd en eller anden CSV-fil og bare spyttede data direkte ud. Den kan gå fint. Hvis jeres datafil er nogenlunde pænt opbygget, så kan den der faktisk så rigtig mange formater. Og så får I nok den samme ind, så lige den, jeg havde der med Eva, den vil jeg sagtens kunne sende på den form. Der kan godt være, at den fucker lidt op og varierer navnet også det der, for det har jeg ikke så meget kontrol over. Det minder mig om, jeg glemte at vise noget lige om det viser jeg lige om lidt. Prøv lige at minde om, der er noget, jeg glemte. Nu ved, og I kan også skrive, det lejede vi også sidste gang med, at I kan tage et eller andet variabelstruktur og skrive det ned i en tabelformat. Og så kan I få noget ud som det her. Lad os sige, at vi havde den her tabel, og vi siger, at vi skriver med til den her tekstfil, jamen, så vil vi få en tekstfil ud, som lige forhold, der ser sådan her ud, med kommasepareret. Og igen, I kan vælge det limiter heroppe af, hvis I har lyst til at vælge semikolon, eller tab, eller hvad I må have lyst til. Det er helt op her. Så, retable og writetable er pendanterne på tablesiden. Derudover så er der altså en shitload af andre muligheder. Import data, den forsøger bare efter bedste evne at hive jeres data i. Som udgangspunkt, så går den ind og splitter det op i tekstdata for sig og i data for sig. Og så er der nogle column headers, som bare hedder, hey, hvad ligger der op i den her. Så den kan I også bruge, hvis den dur. Hvis den æder jeres datamat, så er det fint. I har ikke så meget kontrol over det. For eksempel en af de ting, I går glip af her, det er sådan noget som at kunne vælge komma og punktum, at det er decimalseparatoren. Den dør lige i stedet, hvis jeg har en komma decimalseparator. Det kan den ikke. Men hvis den er nogenlunde pænt opbygget, så kan I sagtens det. Der er en anden en, der hedder DLM Write, DLM Read. Det er delimiter. Så det er igen noget, der gør med CSV, eller hvis det er kommasepareret osv. I kan sætte, hvilken delimiter det er. Det er den, der ligger på D-pladsen her. Typisk er det komma, semikolon eller tabulator, men det kan være andre sjove ting, som ingeniører rundt om har fundet på igennem tiderne. Der er også direkte en pendant til Excel. Det er dog kun på Windows, så vidt jeg husker. Jeg mener ikke, den dur på Mac. Men der kan I æde Excel-filer direkte og skrive til Excel-filer direkte. Så er der en af de mere avancerede, det er TextScan. Og der kan I begynde at bruge nogle af de samme kommandoer, som I kan bruge til fprintf, sprintf. Hey, det her det er et decimaltal, der er så også mange tal frem til et punktum, og så også mange tal efter kommaet og alt det der. Det her det er en string, det her det er andre ting. Så der kan I begynde at køre alle de der ting. For at I skal kunne det, så skal I tilgå filen. Det gør I med en kommando, der hedder fopen. Og den har I indirekte lidt ramt tidligere, fordi den er fprintf, det var det, jeg sagde. Hvis I ikke angiver en fil destination på fprintf, navnet antyder, det er file, print, formatted, så prøver jeg at skrive den ud til skærmen. Det er den måde, jeg brugte den på indtil nu. Men hvis den får et fil ID først, så ryger den direkte ned i tekstfilen. Når I åbner adgang til en tekstfil med den her, så skal I lige komme et par meter ned i enden. Det behøver I ikke. Hvis ikke I gør det, så bliver det bare read. Og så får jeg svært at skrive til, fordi så har I ikke fået skriveadgang, så har I kun fået læseadgang. Og der er tre måder, I kan vælge. Der er W, skriveadgang, eller A, append. Og forskellen på W'et og på append, det er, den der, der sletter alt, hvad I heller ikke har tekstfilen i forvejen. Den er fuldstændig glad. Den ryger. Den der, den beholder alt, hvad her tekstfilen, og smækker, hvad I nu beder om ned i bunden af den. Så det er de tre adgang, I har til en fil. Hvis I nu har en eller anden sjov datastruktur som det der, så kan I æde den her med en tekstscan. Den kunne I nok også æde med en ganske lille port struktur. Men det er blandt andet mulighed, så kan I sige, hey, hvilken en datatype har I de forskellige steder? Giv mig den der som string, giv mig den der som string, giv mig den der som et float, det der som et heltal, det der som et float, og det der som en string. Og så har I simpelthen bare taget stilling til og sagt, hey, hvad er der rundt per linje? Så har jeg fyret den af, og så åbner jeg i første omgang den der, jeg har ikke skrevet noget på, det vil sige, at det er read-adgang. Så scanner jeg min fil ID. Jo, det her det er bare et variant navn, vil jeg sige. Det er bare et eller andet tal. I virkeligheden så er det her et handle. Og det kommer vi tilbage til lidt senere i lektionen i dag. Handles, det er egentlig bare en genvej til et eller andet. Så det her det er virkelig bare genvej ned til filen. Og det er bare en variabel, og i virkeligheden så er det bare, der står et tal. Det er egentlig bare
et eller andet form for ID. Så der kunne stå hvad som helst. Der kunne stå hej, hello, kai, whatever. Altså, FID, det er bare fint ID. Det er nemt for mig at huske, at det er det, der betyder så fint. Det er bare min standard forkortelse, når det gælder. Og det er jo også mandlov standard forkortelse. Så jeg åbner den. Jeg scanner den. Jeg har sagt, hvilket format det er. Og så får jeg simpelthen alle de her linjer ind på det her format. Når I laver en F-open, så skal I også lave en F-close. I skal huske at lukke adgangen efter jer, ellers har I blokeret filen for tid og evighed. Det er ikke så godt. I bør huske at lukke pænt efter jer. Så F-open skal altid modsvares af en F-close. Så som default, så er det sådan en af de der ting. Hvis I laver den der, så skriv det der lige med det samme, før jeg overhovedet begynder at skrive ned med den, fordi så glemmer I den ikke. Det var så tekstscan. Der er også en, der hedder F-scan F. Og det fede ved den, det er, at den kører bare i en uendelighed. Så det der, det er et godt eksempel på en åndssvag ingeniør, der skal skydes. Men det kan ske. Hey, jeg giver den bare et datumfag, og siger, hvornår er der sket, og så kommer der en masse tal via. Hey, nu kommer der så en ny måling, og så kommer der det der. Det der, det er der ingenting af MATLAB standard kommandoer, der æder. Fordi det kan den simpelthen ikke forstå. De kommer sådan i blokker, og så blander den sgu i tal og tider og bogstaver ind med det hele. Men det sker. I ser engang med en dataformater på den struktur. Og så er jeg nødt til at tyde til lidt mere avanceret som sådan. Så F-scanf for eksempel, den æder den her tekst. Så vi siger her, feed er lige med at open en eller anden measure-fil. Så bruger jeg en eller anden blok her til bare at sige, hvordan vi er der. Hvor langt vi er nået ned i teksten. Så det er egentlig bare til at organisere mit data ordentligt. Så siger jeg, hey, det er der, jeg ryger i første blok, det er der, jeg ryger i anden blok, tredje blok, fjerde blok osv. Så kører jeg en while-lykke. Hvorfor kører jeg en while-lykke? Fordi jeg ikke på forhånd ved noget som helst om, hvor mange af de blokke, der er nede i filen. Den kører bare ind til file, end of file, står der F-E-O-F for. Så den kører med andre ord til, der ikke er med i filen. Så kører vi ellers bare igen og siger, hey, du kører lige en F-scan-F på filen. Det er en string, du hiver ind, og det gør du en gang. Det er lidt af en string. Den flytter automatisk markøren en linje frem. Så det vil sige, nu står vi her. Fint. Så kører vi F-scan F-fid. Vi kører en string ind igen. E. Det er så datoen, der var ind der. Så står vi nu her. Vi siger, hey, nu kører du noget ind, og det her er så floats. Den vil have 5,4 af. For der er 5 og 4. Og den smider ind på measurement. Og det her er også en måde, hvor jeg bruger struct struktur, som gradvist bliver større, og det vil være, der godt nok vokse over, at det bør I prælokere og alt muligt andet, så det kan I bare ikke, fordi I ved ikke, hvor mange af de her blokke, der kommer ned af. Så en gang imellem, så kommer det altså bare lidt for tabt til, ja, jeg ved det godt, men ja, jeg kan ikke gøre noget. Så husker vi lige at inkommentere blok, så at næste data ikke bliver overskrevet, ind i det, vi nu lige har hældet ind, og den kører jo så bare indtil vi er slut med filen, så ligegyldigt, hvad der nu står i de her blokke, så får vi dem læst ind gradvist. Og så close it. I får ikke lov til at lege med de her filer, fordi igen, det her er et lortformat, og forhåbentlig har de gjort tingene ordentligt, så det ikke er sådan, man har gjort det. Men hvis I støder på det på et eller andet tidspunkt, så bare lige vide, I kan godt få det ind. I kan altid få det ind i MATLAB. Der er utallige muligheder for at få det ind. Ja. Hvis nu at blokken ikke har været samme størrelse, så var det med det. Så var jeg ekstremt meget fucked. Ja, altså så... Hvis det sker, så er du virkelig nødt til at begynde at lave nogle if statements ind i, der så siger, hey, jeg æder det her ikke, typisk som en string for eksempel, så begynder du at køre nogle formater ned over den og se, er der noget, der passer, er der noget, der ikke passer, og så må du lave nogle regler for, hvornår det så skal ind og så videre. Det begynder at blive meget, meget vanskeligt i det tilfælde, men ja. Hvorfor henter du ikke bare et lille som tekst, og så bedre begynder man at handle på det? Det tager en evighed, gør det ikke? Nej, det er det jo super fucking hurtigt. Grunden til det, at det går super fucking hurtigt, det er, at du foregriber forgivet her lidt, jeg kommer til optimering lidt senere, men MATLAB var engang et fortolket sprog. Det vil egentlig bare sige, at du kompilerer ikke ned til en exe-fil, ligesom i alle mulige andre programmeringssprog. De er det stadigvæk. I kompilerer ikke ned til en eller anden exe-fil. Men MATLAB laver sådan en just-in-time JIT-compiler. Så de ting, den på forhånd analyserede sig frem til at sige, det her, det vil køre af helvede til. Og grunden til, at det lige er det her, det er, du siger, det her det vil køre langsomt, men det vil køre hen til. Det vil det ikke, og det er fordi, det her bliver kompileret. MATLAB har analyseret sig på forhånd til at sige, hvis jeg kørte det her fortolket, ville det tage en evighed. Og vi kommer lidt til det i en senere version, hvor vi prøver at tænde og slukke for JIT-compileren. Og så kan I se, hvor store forloops har længe været et fyord i MATLAB-universet. Man siger, I må ikke bruge forloops fandme, fordi det tager en evighed. Det må I godt nu, fordi JIT-compileren den gør, at forloops det tager et bedst sekund.
Så var der F-band F. Den har vi stået på før. Men hvis I igen laver en fil adgang, husk lige, nu skal vi altså have skriveadgang, fordi nu skal vi have noget ud. Så laver en fil, og så skriver fuldstændig samme struktur ind. Der kommer bare lige den der fil i det ind som første argument. Og i sådan at gøre det, så er du et fil på skærmen. Så hvis vi har de her tal, og vi spytter dem ud, så kan vi for eksempel sige her, jeg vil have et tal ud, så vil jeg have en semikolon, så vil jeg have et tal ud, så ryger det sådan der. Jeg kunne også sige tal ud, tabulator, tal ud, så ryger det sådan der. Så der kan jeg styre fuldstændig, hvordan fanden jeg vil have tingene ud i min tekstfil. Derudover, så har vi en dir-kommando. Og dir-kommandoen, den lister bare alt, hvad der er i. Det kommer i bibliotek. Så hvis I for eksempel siger dir-stjerne.jpg, så får I alle de jpg-filer, der ligger i nuværende bibliotek. Det kunne vi for eksempel bruge til at lave en lille billedviser. Lad os nu sige, at jeg har 10 billeder liggende. Nu snyder jeg lidt her, fordi det er det, der indgår i det her 4,3. Jeg ved, at jeg har 10 billeder liggende, så det kan være på de der 4,3. Men det vil sige, at jeg laver den der, find med alle de jpg-filer, der ligger i filen, så får jeg 10x1 struct. Det struct har 5 felter. Navnet på filen, datofilen, hvor mange bytes den er, er det bibliotek eller ej, og hvilken dato blev det oprettet, eller jeg er lidt om forskellen er de to faktisk, men det var en. Det er ikke så vigtigt igen. Her laver jeg bare forloop, kører igennem længden af f, det var så 10, subplot 4,3, kommer igen hvilket felt, laver en imread, den kommer vi lidt til senere, når vi begynder at lege billedbehandling, men imread, den læser bare billedet, som navnet som antyder. F af i punktum name, fordi igen, det var det navn, vi havde heroppe af. Og så kan jeg vise billedet med intro. Og så kan jeg lynhurtigt vise de 10 billeder, der lå derinde. I har også direkte adgang til en fil prompt. Den hedder bare UI get file, altså user interface get file. Så får I en fuldstændig standard prompt. Hvis jeg er på Mac, så er det en standard Mac fil prompt. Hvis jeg er på Windows, så er det en standard Windows fil prompt. Fuldstændig identisk med alt det, I leger med til daglig. Der er ingen forskel. Det, I får ud af den, kan være to ting. Filnavnet, og det er fint. Det er farligt. For hvis ikke I får pathmad, så ved I ikke, hvor brugeren har været inde og finde den fil. Og det kan så være lidt uheldigt. Altså hvis de har været tre niveauer nede for at finde den her fil, og I kun får filnavnet på tur, så kan I ikke finde den alligevel. Fordi det ligger et helt andet sted end der, hvor brugeren er. Så som regel skal man have begge to ud, når de får dem ud på den der form. Så siger man, you're a get file, og så kommer der en masse argumenter. Så file, det er filnavnet, I får ud. Path, det er den sti til folderen, hvor I den ligger. Filterspec, det er hvilke filer, I vil kunne indlæse som default. Så hvis I igen skrev stjerne.jpg, så fik I bare jpg-filen ud. I kan også vælge her og sætte med en krølleformat. Det er nødt til at være krølleformat igen, fordi vi ved ikke nødvendigvis, som de her filendelser har samme længde. Så det bliver en cellestruktur, hvor vi siger, hey, jeg vil både have jpg-filer og gif-filer og png-filer. Fint, så kan du få vist dem. Det kan I selv bestemme. Så det er, hvilke filtyper I vil have. Så er der en dialog title. Det er simpelthen, hvad der skal stå op i navnet på jeres indlæsningsting. Det er til at vælge billedfil. Nu har jeg så godt nok klippet lidt uheldigt, så I får lov til at se, at der står vælge billedfil heroppe. Men det er vildt at gøre. Og default name, det er egentlig bare at være nederen som standard efter. Hvilket filnavn er det, den i første omgang tror, den skal hente. Det er cases på, det behøver I ikke på. Der er lagt en case på, I behøver ikke på. Det er til jer. En lidt uheldig ting, og den er vigtig. Hvis så frem i fald brugeren trykker på annuller under indlæsning, så får I så sandelig ting retur. Og Matlab fucker fuldstændig op i det, medmindre I tager hånd om, og I får rød tekst over det hele, hvis ikke I gør noget aktivt. Fordi I får 0 tilbage i file og path. Og det vil sige, som udgangspunkt, resten af jeres kode, den kører fuldstændig efter og siger, fint, jeg indlæser bare den fil der, der står bare ikke en kæft på hver en fil eller path, der står 0 begge steder. Og så får I det helt op. Så I skal aktivt tjekke for, om brugeren har returneret noget eller ej. Ellers så får resten af koden op. UI.file, fuldstændig identisk, stort set. Så I får en file og en path ud, hvor brugeren har valgt at lægge filen, hvad han har valgt at kalde filen navnet. Og I kan komme nogle filer på og se, hvad må han kalde den til efternavn, som default, en dialog title og default name og det hele. Det er bare skrive adgang frem for en læseadgang, I får ud af det. Så er der UI get dir,
jamen der kan jeg bare få tilbage, jeg vil have et eller andet bibliotek, giv mig et bibliotek, og så er jeg indsat i alle bibliotek. Giv mig et bibliotek, og så indlæser jeg alle de billeder, der ligger i biblioteket, for eksempel, hvis du er det. Så der skal ikke med at finde filnavn, der skal egentlig bare vælge bibliotek og sige, godt, så gør jeg et eller andet bibliotek efterfølgende. Så det er de tre kommandoer der, UI get file, UI put file og UI get dir. Så er der en kommando, der hedder full file. Grunden til, at den er rigtig, rigtig god, og det siger jeg med velbrudet omhu, for jeg kører altså Mac, og jeg bliver træt af, hvis I på Windows-siden leverer et eller andet program til mig, hvor I har klistret ting sammen med den standardkonvention, der er på Windows, så er backslash. Fordi det er, hvad Mac ikke er. Mac vil have forward slashes. Så hvis I begynder at klistre ting sammen for at danne en sti, skal I bruge full file til at klistre dem sammen. Så skal den nok sørge for at vende de der skorstreger på den måde, den nu engang skal vendes. I kan sagtens gøre det her manuelt, altså herskud, det er bare en tekststreng, så hvis I bare laver en firkantklamme, noget, og så skriver et eller andet skråstreg eller et backslash ind, så kan I sagtens gøre det, men I har bare låst jer til at sige, nu kører det altså kun på det operativsystem, på trods af, at Mac en, eller MATLAB egentlig kører på alle platforme, også Unix og Linux. Så full file, den vender bare, det er rigtigt, og det er en god idé, og jeg ser den stadig til eksamen i ny og næ, hvor jeg ja. Så beder jeg mig om at installere MATLAB på min Windows også, så det må jeg så gøre, men I er ikke populære. Bare lige for en tilgældre, det vil jeg bare sige det her. Så hvis vi for eksempel her tager en eller anden UI put file ud, jamen, så får vi både filnavn og pathname. Og hvis vi klister dem sammen, jamen, så kunne vi kalde dem file path, bare lige for at være super intelligente. Og så sige, hey, put file, pathname, filename. Læg lige mærke til rækkefølgen. Den er altid lidt underlig. Men det er igen den der med, at vi prioriterer de ting, vi får ud. Så filnavnet er nu engang den vigtigste funktion her, og hvis I ikke beder om andet, så får I filnavnet. Men pathen kommer efter. Hvis I der klister dem sammen, så skal jeg altså lige huske at flytte dem. Fordi path skal komme før file, ellers giver det ikke nogen mening. Så den der, den vil bare klister pathen og file dem sammen med en skråstreg eller en backslash i midten, afhængig af hvilket operativsystem jeg er på. Så vi kunne lave lidt den samme som før. At, hey, vi har en eller anden mappe, den her, det kunne så lige så godt have været UI get dir. Og så fik jeg en eller anden mappe frem. Nu vil jeg have en liste over, hvilke billeder, der ligger i den mappe. Jamen, så kan vi lave full file, den sti der, og så stjerne.jpg. Så klister dem igen, stjerne.jpg, sammen med pix. Variablen, som var et eller billedmappe, og så kan vi læse dem alle sammen. Lad os prøve at se på det. Tak! Yes, smukt. Det er rigtigt. Det er et lemt til sidst. Det var mit importvindue, som I stadigvæk ligger hernede af. Når I nu har valgt alt det her, I har fået et godt datoformat, I har fundet ud af, om det er punktum, eller om det er komma, eller hvad det er, der separerer, I har gjort alt det der. Og nu her skal jeg importere det igen. Eller I skal importere 200 filer på nøjagtig samme måde, så er det lidt åndssvagt at skulle ind og gøre det 200 gange i det her importvindue. Men under den her import, der ligger der altså en lille trekant. Og den giver mulighed for at enten lave et script eller en function. Nu kan lige tage scriptet først. Så hvis vi siger generate script, skal jeg lige huske at zoome det, glemte jeg lige før, jeg beklager. Så får vi egentlig alle de kommandoer, der skal til for at indlæse den der fil via standard kommandoer i MATLAB. Så den bruger simpelthen de der kommandoer, textscan og fopen og fclose og alle mulige andre ting. Den sørger også for at konvertere tingene med punktummer og kommaer og alt muligt andet, så den kører en masse kommandoer hernede. Jeg kan se, hvor meget der skal til. Datakommandoerne, hey, der skal jeg ind i et eller andet format, fint, så sørger den for at konvertere dem rundt, så at den æder dem korrekt, og den splitter dem op i columns, og den laver en ny output variable, og bla bla bla. Den laver en forfærdelig masse ting til os. Og det kan jo være fint nok, hvis det er det her, I vil, så kan jeg få virkelig indblik i det som sådan. Der er også en anden mulighed. Så i det her import, der var der dels mulighed for, at jeg valgte, at det skulle ud til et script, men der er også mulighed for, at I kan lave en funktion. Og så i den her funktion, den får I virkelig bare et filnavn, og så kan I tilføje en start row og end row, I behøver ikke gøre det. Men start row og end row, den siger så bare, hvor skal den starte, og hvor skal den slutte med at læse fra jeres datafil. Og den der, der vil nok det første, jeg overhovedet ville gøre, det var lige at ændre det der navn. Altså import file, det er et meget generisk navn, hvor at, hey, giv den lige det bedre navn, der passer til jer.
og så gemme den. Men så får jeg pludselig en eller anden variabel ud, som forstår filnavnet. Og så kan jeg jo bare lave en dir-kommando på den og sige, hey, giv mig samtlige tekstfiler i det her bibliotek. Og så er jeg loopet hen over dem, og så har I 200 datafiler i løbet af 2 splitsekunder. Uden at skulle ind og lege med alle de samme kommandoer, der lå i scriptet lige før. For det har den gjort bag kulisserne for jer. Så det er rimelig effektivt at få ind på den måde. Tak for reminderen. Det var det. Okay. Det vi egentlig skulle kigge på her, det var noget med filinteraktion. Jeg har lagt den her kommandolinje ud til jer, også på Blackboard. Så, lad os nu sige, at jeg står i et eller andet bibliotek, som jeg gør, og der ligger et underbibliotek med det der lidt luskede navn, tyske stile. I det bibliotek, der vil jeg gerne have listet alle JPG-filer. Så jeg har lavet med subpath, jeg har lavet en path, og så laver jeg en dir på path, som jeg spiller ud i en F. Lad os bare prøve at køre de her tre i første omgang. Så jeg kan se, at min path den bliver sat sammen med en skråstreg, fordi jeg nogle gange er på Mac. Subpath, det var den tyske stile, så den full path, den bliver altså tyske stile, skråstreg, stjerne.jpg. Så lavede jeg en dir-kommando på den, og spillede den ud i F, og det gav mig den der 4,1 struct, hvor jeg får nogle filnavne, og hvad hedder det, folder, date, bytes, og is, og datenummer, det hele. Der kommer alle de der data frem lige før. Og så kan jeg loop hen over dem, og nu ved jeg selvfølgelig, så mange der ligger der i, nemlig 4, så jeg kan lave subplot 2,2, med II, og lave en imread, imshow, og give den en titel, som er bare filnavnet. Så vi kan lige prøve at køre den stump her. Og så får vi det der ud af det. Så, det er en kommando, altså en kombination af det her fullfile og dir. Godt. UI-getfile. Så får jeg igen en helt standard dialogboks på Mac, der ser sådan her ud. Jeg har i det her tilfælde valgt, at det er billedfiler, så det er JPG-filer og GIF-filer og alt muligt andet, så det kunne være den her cells, jeg gik ned og valgte og trykke open. Og nu har jeg så bare valgt, at den ikke viser noget, men andet end at jeg laver en fprintf, der siger, at du valgte den fil, som ligger i den sti. Og så spytter jeg filen ud på første placeholder og path ud på anden placeholder. Så jeg valgte filen, cells.jpg, som ligger i stien, bla bla bla. Fuldstændig tilsvarende med UIPutFile, jamen så får jeg bare en eller anden adgang, og den har som default valgt det her format, men jeg kunne også have valgt GIF eller PNG, fordi det er det, jeg har skrevet, at det er de muligheder, jeg har som bruger. Og så skriver jeg et eller andet navn opad og trykker på gem, og så sker det. Med mindre jeg trykker cancel eller ignorer, og så har jeg her taget højde for, at fil, hvis den ikke er 0, så skal jeg skrive den. Hvis den er 0, så skal jeg vise, at jeg trykker ignorer. Og UIGetDir, her der, man defaulter med at sige, hvor skal du starte med at lede? PVD, det betyder bare nuværende bibliotek. Så det er bare forkortelsen for det. Så det er det eneste, jeg gør der. Så hvis jeg kører den der, så vil den starte i det bibliotek, jeg står i. Og nu skal jeg bare vælge et eller andet. ABP for eksempel, whatever. Trykker open, og så får jeg en subpath ud, hvor at jeg lige valgte ABP. Så der får jeg bare en sti ud. Så det er de tre adgange, UI get file, UI put file og UI get dir.